Du skal ud og samle ind på søndag. Fordi nogen skal jo. Og flygtningen kan jo ikke samle ind selv. Vel? Nej, og det er en rigtig dejlig ting at gøre, og man bliver glad af det. Ja, og man render rundt der en helt formiddag og snakker med nogen fra sin familie, eller måske en god ven. Og når man så har gjort det, så har man sørget for vintertæpper til en hel familie. Ja. Man har sørget for 200 mennesker kunne få rent drikkevand, eller alle mulige andre livsnødvendige Og man har haft det sjovt. Og måske har man holdt sine børn væk fra Pokémon Go. Ja, og måske man ovenkøbet fik snakket lidt med dem. Man har i hvert fald mødt en hel masse søde og dejlige mennesker, og måske kan man springe turen til fitness over os. Ja, og hvis du rasler rundt med sådan en raslebøsse der en formiddag, så har du samlet over 1000 kroner ind. Og det er virkelig mange penge. Det er altså rigtig, rigtig mange penge. Og man er... Ja, det er bare om at komme afsted. Det kan du nok se. Og man er færdig allerede kl. 12. Ja, det er man. Så vi ses. Vi ses. Hej.